I 2018 var det 400 år siden Christianshavn blev anlagt. I den forbindelse lavede Bank- og Sparekassemuseet en udstilling om Christianshavns historie. Men udstillingen blev så vellykket, at den måske går hen og bliver permanent. Velkommen til Bank- og Sparekassemuseet på Christianshavn. Mit navn er Martin Hansen. Jeg er museumsinspektør her på stedet. Og vi har lavet en særudstilling omkring Christianshavn igennem 400 år. Simpelthen på grund af, at Christianshavn havde 400 års fødselsdag her i 2018. Og jeg glæder mig til at forklare jer lidt af den historie, der er at fortælle omkring Christianshavn. Før Christianshavn overhovedet eksisterede, der var der kun kalveboder, det vil sige vand mellem Amager og København. Christian 4. han ønsker at bygge Christianshavn simpelthen fordi, at blandt andet artilleri er blevet så avanceret i starten af 1600-tallet, at det kan skyde så langt, at hvis for eksempel svenskerne sejlede ind i vandet mellem Amager og København, så ville de simpelthen kunne bombe København derfra med deres artilleri. Så derfor så ønskede man et forsvarsanlæg, der kunne forsvare København, hvis blandt andet svenskerne ønskede at angribe København. Og det skulle simpelthen blive Christianshavn, der skulle stå som det forsvarsanlæg. I 1616, der udnævner Christian 4. Johan Sems, en hollandsk forsvarsanlægger og ingeniør, som kongelig ingeniør. Og i 1617 har Christian 4. allerede et arbejde til ham. Han skal nemlig lave en skitse over Christianshavn. Og Johan Sems, han går i gang med det her arbejde. I 1617, 1. september 1617, der kommer han med en plan til Christian 4. Det er Christianshavn som matros- og soldaterby. Der skal være 934 bygninger, og de skal være cirka 15 gange 15 meter. Og ergo skal det ligesom være et militæranlæg og et matrosanlæg, der skal være Christianshavn. Men det er en dyr omgang at skulle bygge sådan et forsvarsanlæg. Og faktisk allerede den 7. december 1617, jamen, der har man sådan set forkastet den første matros- og soldaterplan. Og nu vil man lave Christianshavn som en købstad. Man har også skruet lidt ned for de bastioner, der skulle være der og lignende, og det hele det er efterhånden blevet noget billigere. Det er så også meningen, at når Johan Sems han går i gang med projektet i januar 1618, jamen så skal det altså kun vare 2 år. Det skal altså allerede stå færdigt i 1620. Og det kommer ikke til at ske. De bliver meget forsinket, og det ender faktisk med, at Johan Sems søn overtager arbejdet med forsvarsanlægget Christianshavn. Og Christianshavn står faktisk først færdig som i et forsvarsanlæg, ikke endnu med bygninger eller noget, men simpelthen bare selve skitsen står færdigt i 1625, og der har Christian 4. faktisk været nødsaget til at hyre nogle andre end Johan Sems' søn, fordi at det simpelthen ikke kunne nås, og det havde også betydet et kæmpe overskred på den oprindelige budgetplan, hvilket Christian 4. nok ikke har været tilfreds med. Når Christianshavn så småt begynder at få indbyggere til og lignende, jamen så bygger man også nogle vandrør. De går fra Piblingesøen og op til Christianshavns torv. Og man kunne simpelthen, hvis man var rig nok, jamen så kunne man betale sig til at få de her vandrør installeret. Men der var bare lige den hanke ved de her vandrør, at de var fodret med bly. Og bly, det kan give dig blyforgiftning, det kan gå i dine nervesystemer og ødelægge dig rigtig voldsomt. Så det var ikke nødvendigvis lykken at være rig i begyndelsen af 1600-tallet, fordi at, så kunne du altså ende med at blive forgiftet af det her bly, når du drak vandet. Og vi har i dag ikke nogen vandrør, der er fodret med bly. Vi har kun nogle lidt nyere vandrør, ganske vist stadigvæk fra 1600-tallet, men de er ikke fodret med bly, de er udelukkende lavet af træ. Og de var heller ikke gravet ned i jorden, de var faktisk oppe over jorden, hvilket så også gjorde, at de stadigvæk kunne blive hurtigt ødelagt og lignende. Og det vil sige, at de fattige, de kunne altså ikke have adgang til de her vandrør, så de måtte gå til brønde og lignende og få vand derfra. Og der var der nogle af de fattige, der havde en form for drikkedunke med sprit i, der kunne prøve, hvor man simpelthen forsøgte at destillere vandet og gøre det mere rent via den sprit, der var i spruten.
fordi at det simpelthen har været så ulækkert, det vand, man har kunnet drikke. Og jeg skal måske også lige forklare, hvordan Christianshavn blev fyldt op. Det jord, der var der, det var der ikke i forvejen, da der jo kun var vand. Så man har simpelthen smidt alverdens affald ud over kalveboderne, altså det vand, der var mellem Amager og København. Og man har blandt andet også sunket skibe derude, der ikke længere var driftsikre og arbejdsdygtige. Så på den måde, så fyldte man stille og roligt kalveboderne op med alverdens affald og alverdens skibsvrag. Og på den måde, jamen, så begyndte der at komme jord, som man kunne bygge huse på. For at Christian 4. kunne få lokket rige købmænd ud til Christianshavn, der jo i begyndelsen måske ikke var det mest flatterende sted at bo, jamen så forsøgte han sig med blandt andet at reklamere for, at man kunne lave Christianshavn til en selvstændig købstad. Og det havde han faktisk allerede lovet, inden projektet med Christianshavn gik i gang. Så da vi nærmede os 1630'erne, jamen så begynder de her rige købmænd der jo så at flytte ud, fordi de havde lovet, at de ikke skulle betale grundskyld. De skulle ikke betale skat i 12 år, de skulle ikke betale visse tolle i 7 år, og deres kreaturer kunne frit græsse på Amager og Fælleden. Jamen alle de her løfter, det mangler de ligesom at få indfriet, efter de har flyttet derud. Så i 1639, jamen der bliver Christianshavn faktisk en selvstændig købstad. Og når man var selvstændig købstad i 1600-tallet, jamen, så var der altså meningen, at man skulle have et rådhus, og man skulle have en kirke, og man skulle faktisk have et selvstændigt forsvar, der kunne forsvare den her købstad. Og de er ikke selvstændige i særlig lang tid, Christianshavnerne. De er kun selvstændige, man er kun selvstændig købstad, Christianshavn, frem til 1674, så bliver man indlemmet i København igen. Og i den tid, der bliver de så fritaget for skat og told, og deres kreaturer får lov til at græsse. Men til gengæld, så skal de jo så også agere første bastion, når svenskerne blandt andet under stormen på København kommer. Under den anden Carl Gustav-krig, der i 1659, jamen der angriber svenskerne faktisk Christianshavn, og Christianshavn står egentlig sammen med København som en af de sidste bastioner i Danmark. Ellers så har svenskerne faktisk overtaget det hele. Og der formår christianshavnerne faktisk at afværge et svensk meget dristigt angreb. Svenskerne angriber om vinteren. Normalt så angriber man om sommeren, og så bygger man om vinteren. Men her, der angriber Carl Gustav faktisk om vinteren. Og det er noget af en overraskelse, men christianshavnerne med hjælp fra københavnerne, de formår faktisk at bekæmpe svenskerne. Og efterfølgende, jamen, så er der faktisk en del propaganda, fordi at der var nogle af de christianshavnske og københavnske studenter, der hjælper til med at forsvare København. Og for eftertiden, så bliver det næsten forklaret som, at det er udelukkende af de studerende, der bekæmper svenskerne. Og det er simpelthen ikke sandt. Da vi ikke har særlig mange billeder, der illustrerer, hvordan Christianshavn har set ud i 1620'erne, jamen, så har vi simpelthen valgt her på udstillingen selv at lave et billede, der kan illustrere, hvordan Christianshavn muligvis har set ud på daværende tidspunkt. Og her kan man sagtens se, at Johan Sems, han var hollænder. Fordi man kan faktisk se i Christianshavns kanal, der løber hele vejen lige imellem Christianshavn her. Og Christianshavns kanal viser sig efterfølgende faktisk igennem mange af Christianshavns år at blive hjertet af Christianshavn. Men samtidig så er det også, i hvert fald i 1600-tallet, været den måde, man også har adskilt de fattige fra de rige. Fordi over Christianshavns kanal, der er der overbyen. Og ned under Christianshavns kanal, jamen der er der nederbyen. Og nederbyen, det var det tætteste på København. Det var der, de rige, de kunne købe sig ind. Og overbyen, det var tættest på Amager. Det var altså der, hvor de fattige, de kunne flytte ind. Og her der kan man se, at jamen, i midten af 1620'erne, jamen, så begynder der så småt at komme beboelser på Christianshavn. Det tager først rigtig fart i 30'erne faktisk. Så den måde, man kan læse kortet på, jamen, det er jo faktisk, at i 1620, jamen, så starter vi herude, hvor det, sådan, det er så småt, det begynder at tage form, og der begynder man at have fyldt noget op, noget land op, så man kan begynde med bebyggelse og lignende. Men det er jo først i 1625
og sidste halvdel af 20'erne, at man begynder for alvor at kunne flytte ind på Christianshavn. I slutningen af 1600-tallet, der begynder Danmark så småt at engagere sig i den internationale søfartshandel. Og 1700-tallet især er en gylden tid for Christianshavn. Der kommer en masse iværksættere til Christianshavn, der blandt andet bygger skibsværfter. Det er sådan en som Andreas Bjørn, som et eksempel. Han bliver født i Skelskør i 1703, og i 1730, jamen der bliver han, der får han borgerskab i København. Og i København, der begynder han at bygge det første danske skibsrederi på Christianshavn. Og han bygger i alt, han når i alt at bygge 50 skibe, hvoraf 11 af dem, det er deciderede slaveskibe. Andreas Bjørn, han bliver rigtig, rigtig rig, ligesom andre christianshavnere på den her internationale handel. Vi snakker både handel til Grønland, til Island, til det nordlige Norge, Finnmarken, men vi snakker jo så også trekantshandel, som i dag har et meget mørkt ry og med god grund. Christianshavn bliver en rigtig vigtig brik i Danmarks historie i forhold til trekantshandel og i forhold til andet international søfartshandel, da Christianshavn ligger rigtig tæt op af Øresund. Så du kan sådan set have alle de her skibe, som blandt andet Andreas Bjørn bygger, til at sejle ud til Øresund, og derfra der har du faktisk en åbning ud til resten af verden. Nogle af de her handelsskibe, de engagerer sig i trekantshandlen, som er den trekant, der gik fra Europa, så sejlede du ned til Guldkysten på den vestlige afrikanske kyst. Så sejlede du videre over til Vestindien, hvor der var forskellige øer, som du brugte til plantager. Og så sejlede du tilbage igen til Europa, og der har du simpelthen en form for trekant. Så det er derfor, det hedder en trekantshandel. Og i trekantshandlen, der fragtede du slaver fra Guldkysten over til blandt andet St. Croix i det danske tilfælde. Og på St. Croix, jamen, der var der danske plantageejere, der blandt andet dyrkede sukker og producerede rom og lignende, som så blev sendt tilbage til Danmark. Og der var så en masse christianshavnere, der blev rige på den her handel. Christianshavn må have været ufattelig divers i 1700-tallet, da der er en masse rige, der bliver rige på blandt andet den internationale søfartshandel, men der må også være en masse fattige, blandt andet matroserne og rævsmagerne og lignende. Og de har simpelthen kunne bo side om side, bogstaveligt talt, i det her meget, meget kompakte Christianshavn, der er i 1700-tallet. Jamen, en af de ting, som de rige blandt andet brugte deres penge på Christianshavn, jamen, det har været udenlandske varer. Og det kunne blandt andet være sådan noget som kjoler, udenlandske kjoler, man kan se på den her kjole. Jamen, den er jo ikke et dansk design. Den har været enten asiatisk inspireret eller indisk inspireret. Den her, den er nok mest asiatisk inspireret, om end jeg ikke kan sige det med sikkerhed. I 1700-tallet blev nye varer som kaffe, te og sukker en del af de rige christianshavneres hverdag. Og sukker, der var blevet produceret af slavegjorte afrikanere, blev kaldt for det hvide guld. Og det hvide guld her, det blev altså i Danmark produceret via sådan nogle lerfade her, hvor den fik en meget karakteristisk missilform. Men det var simpelthen således, at vandet det kunne drive ud af bunden, og på den måde kunne man tørre og samle sukkeret. Selvom der igennem 1700-tallet og 1800-tallet er visse christianshavnere, der bliver afsindigt rige på blandt andet den internationale søfartshandel, jamen så er der også en skyggeside på Christianshavn, det er nemlig alle de fattige. De fattige, de forsvinder altså ikke, selvom det går godt for nogen christianshavnere. Og vi har valgt her på museet blandt andet at illustrere fattigdommen ved at tage udgangspunkt i Amagerbrogade 11. Amagerbrogade 11 bestod af 14 beboelsesbygninger, hvor der cirka boede 1000 mennesker i. Så det har været ufatteligt tæt, der har været rigtig klam luft, der har været rigtig dårlige forhold for nogen som helst at vokse op og leve i. Og det har altså været hverdagskost for visse christianshavnere. Man har som sagt boet ufatteligt tæt på Christianshavn, og blandt andet så lavede Københavns Sundhedskommission en sammenligning mellem London og København i bebyggelsestæthed i 1852. Og der fandt man frem til, at det i London der boede der cirka 7 personer per hus, mens i København, og det var så også indbefattet Christianshavn, jamen der boede der cirka 30 mennesker per hus. Og det var altså kun mennesker.
Man medregnede ikke de her dyr, der jo så også har boet der. Der har været grise, køer, høns. Og blandt andet køerne, der var nogle specielle køer, man kaldte for bærmekøer. Og bærmekøerne, det var altså dem, som bryggerne de, brugte til at fodre med bærm. Og bærm, det er det affaldsstof, man fik, når man havde brygget brændevin. Og grunden til, at man fodrede de her køer med bærm, det var simpelthen så kunne køerne producere mælk, og det var faktisk det, som bryggerne de kunne tjene lidt ekstra på. Men de her køer, de har jo så været kronisk fulde, og det var ikke kun i kældrene, de har været. De har også været på første etage. Så udover at der har været rigtig mange mennesker i de her lejligheder, så har der altså også været dyr så som store køer. Danmark havde undgået en del koleraepidemier, eller pandemier, som man også kaldte den nogle gange. Men i 1853, der går den altså galt. Der kommer en koleraepidemi i Tyskland, og den spreder sig altså op igennem Danmark. Og den når altså også København og Christianshavn. Så i 1853, der er der en masse christianshavnere, der bliver syge, og en masse christianshavnere, der simpelthen dør af koleraepidemien. Og det er blandt andet fordi, at de har boet så tæt, som de har. Så når man bor så tæt, som man har, jamen, så har det simpelthen det har spredt sig som en steppebrand, den her sygdom. Og selve huset her, Peter Herrings gård, har faktisk ikke været ramt af koleraepidemien i 1853. Og det var faktisk fordi, at bygningen den var så stor, som den var. Så der har været dejlig fri luft. Så smittefaren den har faktisk været minimal her. Så man kan sige, at Herringsgård faktisk under koleraepidemien på Christianshavn, den har simpelthen fungeret som en form for bastion mod sygdommen på grund af den meget rum, der har været. I de her fattige kvarterer, og selv også for de rige, jamen, der havde man et ordsprog, der sagde, at man skulle have minimum 3 børn. Det har været et barn til far, et barn til mor og et barn til Gud. Og det siger lidt om den store børnedødelighed, som ikke blot skete i fattigkvartererne, men som også har ramt de rigere familier. I 1790 bliver børnehuset på Christianshavn udskiftet med Tugt, Rasp og Forbedringshuset. Og derinde der er der nogle af de aller værste kriminelle, de bliver altså sat til at raspe. Det at raspe, det er simpelthen at tage blåtræ fra Vestindien, og så sørge for, at det bliver til spåner, det her træ. Og grunden til, at man skulle raspe, det var simpelthen, fordi man skulle have farvestof. Man skulle have det røde farve for blåtræet, sådan så man kunne farve uniformer til den danske hær. Det var yderst farligt at arbejde med at raspe, da spåningen af de her blåtræer, det afgav en masse støv, som altså gik direkte i lungerne på dem, der arbejdede med det. Så dem, der arbejdede med det, de overlevede sjældent hele processen fra blåtræ til, at man kunne farve uniformerne. Det havde man nu ikke så meget imod, fordi det var jo mordere og meget voldelige mænd, der arbejdede med det her. Så hvis de døde, så var det ikke det største tab for samfundet. B&W's historie starter egentlig med, at en holstener ved navn H.H. Baumgarten, han kommer til København i 1828. Og i 1843, jamen der stifter han et lille maskineværksted, kan man vel kalde det. Og han får ved råd faktisk af en anerkendt dansker ved navn H.C. Ørsted. Der får han det tip, at han sammen med en, der hedder C.C. Burmeister, måske skal skabe et firma, der kunne blive et form for skibsrederi, eller i hvert fald et maskinfirma. Og i 1846, jamen, der stifter de firmaet B&B, der senere skal blive til B&W, men i starten der var det faktisk B&B. Og det går rigtig godt for B&B, men i 1861, der går Baumgarten fra, og så skal C.C. Burmeister simpelthen finde en ny partner. Den nye partner, den finder han i englænderen William Vane. Så i 1865, der stifter William Vane og C.C. Burmeister firmaet B&W. Som vi alle ved, så udvikler B&W sig til at blive et af Danmarks og Christianshavns største industrivirksomheder ved at være et kæmpestort skibsværft, der beskæftiger rigtig, rigtig mange danskere, og især christianshavnere. Men hvad man sjældent ved, i hvert fald om B&W, det er, at B&W i 1881 køber licensen for Maglekildecentrifugen. Og Maglekildecentrifugen, det var altså en rimelig revolutionerende opfindelse inden for mejerimaskiner. Den kunne nemlig adskille i en kontinuerlig proces mælk og fløde. Så på den måde så kunne man simpelthen adskille mælk og fløde meget hurtigere, end man kunne førhen. Og den her
opfindelse, den var simpelthen så revolutionerende, at BRV de kom med på verdensudstillingen i 1900 i Paris. Så nogle BRV-medarbejdere, de har simpelthen gået under Eiffeltårnet og så ind til den her kæmpe store verdensudstilling. Så BRV de kom ikke kun på landkortet, fordi at de var et kæmpestort skibsværft. De kom altså også på landkortet, fordi de var med til at fremme andre revolutionerende produkter, som for eksempel maglekildesandtelefon. Selvom BRV var en af de helt store industrielle arbejdspladser på Christianshavn, så har der altså også været masser af andre fabrikker på Christianshavn. Der har været sæbefabrikker, der har været bryghus, der har blandt andet også været Det Kongelige Porcelæns- og Fajancefabrik. Den kom til Christianshavn i 1863, men flyttede allerede i 1869 på grund af pladsmangel. De flyttede ud til Frederiksberg, men i de lokaler, som Fajancefabrikken Aluminia benyttede, jamen der flytter en Nobel cigarfabrikker faktisk ind. Og cigarfabrikkerne bliver i dag benyttet af Christianshavns Gymnasium som undervisningslokaler. Før at Bank- og Sparekassemuseet og Nordea-fonden fik til hus her, jamen så har lokalerne faktisk været benyttet til kirsebærlikørproduktion. Det var Peter F. Herring, der i 1838 køber Herringsgård her. Og efter 1838, jamen så starter det her kæmpe kirsebærlikørproduktions eventyr faktisk her i gården. Og det går rigtig, rigtig godt for Peter F. Herring og hans kirsebærproduktion. Den bliver verdenskendt, hans Herring kirsebærlikør over hele verden. Og, det går simpelthen så godt for Peter F. Herring, at lige efter 2. verdenskrig, jamen så vælger man faktisk at udvide produktionen til 30.000 kirsebærtræer ude ved Stevns, faktisk nærmere Dalby. Kirsebærne blev faktisk bragt hertil til Herringsgården fra blandt andet Stevns, hvor man så fik kirsebærne ind i gården, hvor der så var en masse koner og børn, der så afstilkede kirsebærne før 1930, og efterfølgende jamen, så blev kældrene her brugt til at presse kirsebærne, så man kunne få den her meget, meget karakteristiske Herring kirsebærlikør smag. Man beholdt kernen derinde, fordi den kunne give lidt bitterhed. Og den her kælder blandt andet, jamen, den er brugt til simpelthen at kunne opbevare al den kirsebærlikør, der blev produceret i går. Herringsproduktionen i gården, den foregår helt frem til 1977, hvor gården bliver solgt til, hvad der tidligere blev kendt som Privatbanken, men hvad vi i dag kender som Nordea. Og efter fusioner, så blev Privatbanken til Unibank, og Unibank bliver til Nordea. Og i 1999, jamen, der flytter Nordea-fonden ind i de her bygninger. Og Bank- og Sparekassemuseet, de flytter faktisk ind cirka omkring samme tidspunkt, som hvor Privatbanken overtager gården. I dag der bliver bygningerne benyttet af Nordea-fonden til at fremme, hvad de kalder for det gode liv. Det vil sige, at museet her det bliver opretholdt, da det har en kulturel værdi. Så er der nogle af bygningerne her i gården, der bliver brugt til forskerboliger. Og så er der nogle lokaler, der bliver brugt til kurser og til foredrag. Og nogle af bygningerne her de bliver altså også brugt af Nordea-fonden selv til at arbejde i. Grunden til, at der var så mange virksomheder ude på Christianshavn, det var ikke nødvendigvis fordi, at christianshavnerne var exceptionelt gode til at indhente rigtig gode virksomheder ud til Christianshavn. Det var faktisk lige så meget fordi, at der var pladsmangel inde i selve centrum af København, så man flyttede simpelthen ud der, hvor der var plads, og det har blandt andet været Christianshavn. I slutningen af 1950'erne og i 1960'erne, jamen, der går Københavns Boligkommission faktisk ind og udvikler nogle saneringsplaner, blandt andet for Christianshavn. Fordi på Christianshavn, jamen, der er der en masse gamle bygninger, som egentlig skal kondemneres, mener man. Der er så andre befolkningsgrupper på Christianshavn, der mener, at en masse af de her huse, der skal rives ned, så der kan gøres plads til andelsboliger og lignende, jamen, de har faktisk en historisk værdi. Og der var også boligmangel i Christianshavn, eller på Christianshavn og i store dele af København i 1960'erne. Så på den måde så kunne man slet ikke se, hvorfor de her skulle rives ned, nu når der var så mange hjemløse, som havde behov for et sted at bo. Og imens at ejerne af blandt andet Sofiegården
fandt ud af, hvordan og hvorledes man kunne kondemnere de her, blandt andet Sofiegården, og skabe andelslejligheder. Jamen, så er der blandt andet nogen, der senere hen blev kaldt for slumstormere, der får lov til at bo midlertidigt på Sofiegården sammen med hjemløs og hippier og mennesker fra Christianshavn og fra København. De flytter ind i Sofiegården og navngiver Sofiegården Republikken Sofiegården. Og de får lov til at blive boende i Sofiegården i 1968, men faktisk allerede i 1969, der skal bygningen kondemneres. Og der har de her slumstormere og hjemløse, de har brugt en del tid på blandt andet at bygge Sofiegården og andre historiske bygninger op og gøre dem rigtig pæne og flotte. Men lige meget hjælper det, det skal rives ned, så den 28. februar 1969, jamen der bliver Sofiegården faktisk revet ned, og ved hjælp af politiet, der bliver de her slumstormere og hjemløse og andre typer, de bliver faktisk revet ud af beboelserne. Efter nedrivningen, så bliver Sofiegården genopført i starten af 1970'erne. Det bliver genopført i 1970-1972 som et kollegium. Og kollegiumet, jamen det danner blandt andet rammerne for nogle af de allerførste sange, som Gasolin har indspillet, og det er der ligesom gruppen Gasolin finder hinanden. Saneringsplanerne i 1960'erne og 1970'erne på Christianshavn, jamen de var faktisk i konflikt med nogle af de befolkningsgrupper, der mente, at hvis du ryddede alle de her gamle bygninger, jamen så mistede du faktisk en masse kulturarv. Og selvom du ryddede en masse af de her bygninger, og selvom der var en masse bygninger, der blev ryddet, jamen så efterfølgende, efter Sofiegården og lignende, jamen så kommer der faktisk større fokus på måske at beskytte nogle af de her historiske bygninger, vi har på Christianshavn. Og visse bygninger, jamen de er jo faktisk totalt fredede i dag, blandt andet Herringsgård, som vi står i. Og du kan næsten ikke grave nogen steder på Christianshavn, uden at finde arkeologiske fund. Man har blandt andet gravet på Krøyers Plads, ved Christianshavns Gymnasium og ved Christianshavns Skole. Og her har man altså fundet en masse arkeologiske fund, som har historisk værdi for Christianshavn, men også for Danmark. Igennem samtlige af Christianshavns 400 år, jamen der har diversiteten været en af de helt store ting, der har gjort Christianshavn særegen. I dag der er diversiteten også en stor ting på Christianshavn. Der er mange forskellige identiteter, som faktisk bor ret tæt på hinanden. Og selvom man kan mene, at Christianshavn i dag måske er blevet lidt mondæn, jamen så er der også sådan noget som Christiania og lignende, der jo trækker måske lidt i den anden ende, der er mere fra den kreative klasse, frem for den mondæne klasse. Og Christianshavn bærer stadigvæk sine 400 år rigtig godt. Der er stadigvæk Christians Kirke, der er Vor Frelsers Kirke. Vi har Lagkagehuset, der tidligere har været kvindefængslet. Så har vi Herringsgård, som vi finder os i her, der har lagt hus til produceringen af Cherry Herring Kirsbærlikør. Og kunsten er jo heller ikke blevet glemt på Christianshavn. Vi har blandt andet Olafur Eliassons Cirkelbroen fra 2015. Så på den måde så er Christianshavn i dag stadigvæk divers, selvom nogen måske mener, at Christianshavn er blevet mere mondæn, end det tidligere har været. Vi befinder os nu i en af vores lokaler fra vores faste bank- og sparekasseudstilling. Og herfra, jamen, der vil jeg jo gerne sige tak for, at I har ville se med, og at jeg håber, at I har fået noget ud af vores særudstilling Christianshavn igennem 400 år. Hvis man har lyst til at besøge museet, jamen, så har vi åbent onsdag 10-17 og søndag 10-16.